Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumkasse. I dag er min datter bare træls. Og det er fordi hendes make-up den er træls. Så hænger sådan noget åbenbart sammen. Make-upen gider ikke sidde, som hun gerne vil. Og det kommer ikke bag på nogen. Jeg har lavet morgenmad til mig selv, fordi jeg er bare så sej og egoistisk, og det er sådan noget, jeg plejer at gøre. Og hun laver morgenmad de dage, hvor hun gider morgenmad. Nu ved jeg ikke, om hun gider morgenmad i dag. Men hun har tid til at se på gulvet sammen med hunden, så jeg tænker, at det bliver uden morgenmad. Men det må hun selv ligge rundt med. Det er ikke mig, der skal være sulten i skolen. Jeg skal i Netto, far. Hun skal i Netto. Hun kan bare købe morgenmad der. Så hun skal bare i Netto. I dag der tager vi simpelthen bussen til Hobro, fordi at jeg skal på en tur, der ligger på den anden side af Hobro. Så det vil sige, så, at jeg kan ikke nå her tilbage og bytte bus, eller bil og bus, og så nå frem til missionen. Jeg kan ikke huske, hvornår vognløbet det åbner. Det skrev han vist ikke noget om. Han skrev bare, hvornår jeg skulle starte. Så jeg har fået en anden tur, end det jeg plejer. Og det er jo klart, mine faste børn, de er jo ligesom på ferie. Det skulle du det. Jo. Så jeg vil se at få det her skovl i skrutten, og så ses vi en nok ud i bussen. Så for sæden, så skal barnet op i barnesædet. Den kan se, om den kan klemme sin lille numse dernede i. Det tror jeg sgu. Nej, den er stor. Den er faktisk rimelig stor. Den der er både mobil og alt muligt. Det er ikke sikkert, den kan være der. I morges, da jeg vågnede, der regnede det som sindssygt, og tænkte jeg bare, nederen, mand. Nederen, det gider altså bare overhovedet ikke. Men det er så heldigvis blevet bedre. Hurra for dig. Det er bare dejligt. Vi ruller ned til Hobro Busbanegård til togstationen, og så hygger vi os helt vildt med det. Det blev vi nødt til. Så skal vi lige have noget warmth på her. Den kulde her, der møder din far hver eneste morgen, når han satte dig efter at sidde i din varme bil. Kæft, det er nederen, mand. Det er så nederen, så noget overhovedet kan være nederen. Nej, du er ikke en hund. Du er ikke en hund. Du vil gerne være en hund, det ved jeg godt, men det får du sgu ikke lov til. Nu stopper du. Nej, der går en sej hund der. Ja, det er en ordentlig numse. Jeg kan bare se sådan en hvid numse og sådan en spids, der går op, men jeg kan ikke se, hvad det er for en race. Hvad er det for en? Nej, jeg tror, det er en af de der... Hvad er det? Sankt Berners hund. Ja, den er eddermame godt nok kortklippet, den Sankt Berners der, mand. Det er sådan en. Det er sådan en kortklippet Sankt Berners hund. Kender I det? Jeg kender det ikke. Det er... Nå! Ja, Emma, hun ved bare alt, lidt ligesom hun ved bare dansk og sådan noget. Ja, en hundebog, ja. Og den har hun bare memoreret fuldstændig, fordi hun har ADHD og OCD og autisme og alt muligt. Ja, jeg tror, ikke autisme. Nå, så kan du heller ikke huske den bog, din idiot, mand. Det er sådan et idiotbarn, det der, det er et idiotbarn. Autisme har sgu da ikke bare god til at huske. Jo, de er fucking gode til at huske, fordi det er noget af deres tvangstankeafdeling. Det er, at de skal kunne huske den bog, ellers lægger den ikke fra sig. Så har jeg kræftet make-up til, som jeg kunne mig alt. Ja. Og så har du sat dig over. Med de stuer og røv i. Nå, vi ser i bussen. Prøv at se, hvor fin den er. Den er så fin, den bus. Der er lys i numsen. Yeah, lys i numsen. Kan vi ikke få det? Nej, du kan lige få noget mere lys. Prøv at se her. Der er noget mere lys der. Hvad har man brugt der? Lort unge. Smager. Hjælp mig, YouTube! Hjælp mig! De er bare ved at falde ud af bussen. Den er ikke bare ved at stå ud af bussen. Ja. Peter, han så ingenting i dag. Peter, han tror med at parkere. Så, stå og begiv mig noget kærlighed, din lille lort unge mand. Al den kærlighed. Det var guf. Det smagte godt. Det smager lidt af ansigtscreme eller sådan noget. Kan det passe? Hun føler sig kvalt herovre. Kan han en god dag? Det gør bare altid ondt, uanset hvor jeg rører hende. Prøv at se, hvis jeg rører hende på øret, så gør det også ondt. Altså. Vi ses senere, Stommi. Så er vi dem, der har fået afleveret den der lortebarn afleveret. Så kan vi godt. Så skal vi til Hedens sted eller sådan et eller andet. Tror nok, det var. Og nu kører Peter. Og Peter, han kører et eller andet sted hen, hvor jeg ikke ved, hvad. Godmorgen, står der på bussen. Ej, hvor hyggeligt. Problemet er det, jeg skal lige have fundet ud af, hvordan jeg kommer videre herfra. Så fik jeg den igen. Måtte skulle overtage mikrofonstyringen. Det fik den ikke lov til. Überfyrsten, han har åbenbart været lidt træt i går, eller også har der været mange tal i hovedet på ham, eller et eller andet. Han skrev 6:40 åbner vognløbet, og 6:40 skal der køres en tur fra det sted. Og så sagde jeg til mig selv, fint, så tager jeg bussen herned. Det var der så tydeligvis ingen grund til, for det er først 7:20, at der skal køres skolebørn til Artenskolen. Ja, det vidste jeg jo ikke noget om. Det kunne jeg ikke vide.
Ekvido, det kan jeg godt sige, at jeg er på Ekvido. Jamen, så vil jeg ikke lige... Der er 50 minutter til, vi kører stille og roligt ud af. Tænker jeg bare, det er sgu det, vi gør. Nu har jeg valgt at tage bussen herned, så nu kører bussen i den retning, vi skal. Så må vi jo tage den derfra. Det var fuck op fra min side. Ja, sådan kan det gå. Så er dagen jo ligesom i gang, og det er ikke det normale, vi skal køre med, så jeg er også spændt på at se, om jeg overhovedet kan finde rundt derude, hvor jeg skal finde rundt ude, og om jeg overhovedet kan... Jeg mener, det er en ren ADHD-klasse, der er derude på Arden Skole, så det er nok ren ADHD-børn, vi skal ud og køre med. Det bliver spændende. Det bliver spændende. Om jeg lige eksploderer midt det hele. Kabum! Nu skal vi have fundet ud af, hvor vi skal samle det første barn op hen. Så tager vi den derfra. Yeah! Yeah! Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan huske det, at jeg har sagt det før, men min GPS, den opfører sig yderst mystisk, når han er stille. Og det forstår jeg simpelthen ikke, at den skal jeg. Om skal vi tage den vej der? Og det er det, der er så svært, når man samtidig starter den op på en ny rute. Så når man skal ud af en indkørsel for eksempel, så er du ikke helt sikker på, hvad vej du egentlig skal, fordi GPS'en er... cracker, eller crasher, eller vendt sig om, eller et eller andet. Bliver man gal. Ja, det er lidt træls, det der. Ja, det er frustrerende. Jeg kører fremad, jeg er gået fremad, alt er fremad. Hvorfor vender du dig så om? Lorte GPS. Nej, lad os lige tage nummer først. Ja, tilbage. Den her møger fucker fej. Up the force. Make your pussy wider. Fuck you with an umbrella and open it up, but the shit's inside ya. Det er altså sindssygt fundet på, men man kan ikke lade være med at tænke tanken, når man først har hørt det, vel? Hvordan vil det se ud, hvis man gjorde det? Vi har jo alle sammen set Tom og Jerry, hvor Tom han slog en paraply op ind i munden der. Fluff! Det kunne være fedt at finde det klip og bruge det lige der. Det kunne være 100% fedt, men det gør jeg ikke. Fordi det giver. Men bare billedet i sig selv, ikke? Det er crazy. Nå, vi har kørt den der skoledreng, der var kun én. Jeg troede, det var en hel skoletur med en dels masse elever på, som jeg så skulle lære udenad, alle de her elever her. Eller lære turen udenad, det hedder det heller ikke. Men som regel, så plejer du at blive bagefter første gang, du er ude og køre en tur, fordi der er alle de her forskellige stops og alle de her forskellige retninger. GPS'en viser dig måske en forkert retning eller et forkert sted hen, eller ikke præcis ud til den rigtige adresse. Sådan er det lidt, når du kommer ud på landet, så er det altså ikke altid lige nemt at finde rundt derude, fordi at GPS'en, den er ikke helt smart altid. Men det er som regel ude på de små veje. Alle de store veje, ingen problemer, den vil altid føre ud til store veje. Men det er som regel ved de små veje, hvor problemer de opstår. Og hvem giver det? Vi er faktisk på vej hjemover. Den lastbil, han skal lige stoppe der. Ja, så kan vi andre ikke være her, jo. Det var en lastbil, der lige kom ind fra den ene vej, og sådan var der en lastbil på den anden vej, og sådan ligesom om, hvor skal jeg være henne? Der er ikke plads til mig! Og der kommer Gudjøge med en cyklist uden lys på. Jamen for dælen cyklister, den er værd nu. Ham den anden så ingenting. Det er sjovt nok, nogle gange så ser de noget, andre gange så ser de ikke en død. Der er nogle slemme bussemænd. Hvor er de lys henne, bitte ven? Hvor er de lys henne? To børn og sende dem i skole, også selvom det er en by, hvor der er lys på gaden og sådan noget der. Prøv at se, kan du få øjevarmen der? Så ikke noget som helst overhovedet, mand. Så noget, det bekymrer mig lidt, at forældre sender børn afsted. Hvis jeg kørte den ned, så mistede jeg mit kørekort og mit arbejde og alt muligt andet, fordi jeg var hensynsløs chauffør af et køretøj. Hvad med at mærke børnene ordentligt af, mand? Hvad med at smide reflekser og cykellygter på dem? Heller nogen, der blinder, end nogen, der du ikke kan se. For den. Nå, jeg er på vej hjem. Überfyrsten har sagt, at mit eget vognløb, det åbner her klokken 8. Jeg ved ikke, om jeg skal trykke mig igennem derovre, eller om jeg skal blive på 7-2-2. Den anden 203. Jeg har mit eget vognløb, der hedder 188. Jeg ved ikke. Jeg har ikke fundet noget af det. Nu prøver vi bare. Det skal nok blive godt. Den er 803 nu. Gideon Ybefyrsten, han sidder derhjemme og trykker på sin telefon og kører alle vognløb igennem. Han ved, at han selv er åben. Han har også ændret på åbningstiden af vognløbet. Hvor fint skal jeg vide det fra? Sådan noget information, synes jeg, kunne være fint nok at få sendt ud. Jeg har ændret dit vognløb til det og det. Okay, godt, tak, så ved jeg det. Så behøver jeg ikke spekulere på det. Nu sidder jeg så bare og tænker, gør han det? Skal jeg gøre det? Skal jeg gå fra det ene? Skal jeg til at holde øje med to på én telefon? Det synes jeg ikke. Eller skal han have sit 203 tilbage, for nu har jeg kørt den tur. Skal jeg så gå og passe mit eget 108 eller 188? Der er ingen, der har fortalt mig noget som helst, mand. Det kan godt være, at han har 35 chauffører, men vi vil alle sammen 35, der gerne vide et eller andet. Hvis vi ikke får information, som vi kan bruge til noget, og slet ikke får noget information, så har vi ikke noget at tage højde for. Jeg fik bare at vide, at der var en tur derovre, jeg skulle køre i går. Og det åbnede klokken der og det, og jeg skulle være der og det.
Var det så bare det, skal jeg så skrive færdigt til ham? Så skriver han jo bare, så tør der. Jeg har ikke lyst til at tørre mig nu. Desuden så har jeg ikke noget papir at tørre med. Jeg vil gerne sidde hjemme på den, når han siger sådan noget. Det er meget nemmere på vej hjem. Jeg vil bare vise jer det, eller bare spille det der med føjer med Eminem. Altså en gang imellem, så gad jeg godt at kunne skrive sådan nogle tekster. En gang imellem, så gad jeg det hele taget godt, jeg kunne rap. For jeg synes, der er nogle fede ting, man kunne sige en gang imellem. Og du kan ikke sætte dig ned og sige sådan noget til et kamera. Og så bare sige, jamen det var et digt. Eller sige en rim eller en ramse eller et eller andet. Og så lad det være ved det, fordi så sidder I alle sammen og tænker, for det er, han er syg i hovedet, ham der. Altså, jeg synes, det var fedt, eller så jeg kunne godt billede på det, jeg kunne godt se det for mig. Stop it in there and open it up. Ja, hvis I ikke ved, hvad jeg snakker om, så er det lige meget, så er det heller ikke meningen, at I skal vide det, børn. De voksne, der så ser det her, I har nok fanget. Man bliver bare sådan lidt, man bliver lidt mærkelig, men det er nok nemmere at putte ud på sang og tekst, end det er at sætte sig ned her, og så fortælle jer, hvad man sidder og tænker, fordi så vil jeg bare tænke, damn, han er jo tosset, ham der. Han er jo sindssyg. Han er jo spooky. Han er crazy. Han skal lukkes ind på den lukket. Han skal have spændtrøje på. Han skal hente sig en blå vogn. Han skal i en gummicelle. Han skal alt muligt med isolering. Ikke bare for corona, men i det hele taget. Hvor skal du hen, bitte ven? Kan du lige blive der? Det var godt. Tak for det. Det er debil. Dumme shish. I morges, da jeg så ringede og spurgte ham, så blev jeg bare så tæk, du vogn, man spurgte af. Jamen, det tænkte jeg ikke, der var nogen grund til, fordi jeg ved, den åbner 6.30, den gjorde alle de andre dage. Hvorfor skal du så lige pludselig lave om på det, uden at fortælle mig det? Hvorfor skal jeg selv gå ind og kontrollere sådan noget? Det forstår jeg ikke lige helt. Er det bare mig? Det er bare mig, der er sur, gammel og gal. Det er rigtigt. Ja, undskyld. I har fuldstændig ret alle sammen. Jeg skal kontrollere mig selv i hovedet og røv, fordi vi kommer op mod en speciel periode, tidsperiode eller et eller andet, så giver det god mening, at jeg lige går ind og kontrollerer, hvornår åbner den i morgen, fordi det er ikke normalitet. Det kan jeg godt se, det er mig, der fejler der. Så ja, undskyld. Så fortsætter med shutterkraftighed og fortgave på skære på skære. Alle mobiler, yes. Vi og jeg, mit ego, vi har fået en tur til Farsø sygehus. Og det er sådan lidt sjovt med det der Farsø sygehus, ikke? Fordi da jeg kiggede på vognløbet i morges, der var ingenting. Og bum, så ligger der lige en tur klokken 12.45 fra Farsø sygehus til et sted, jeg ikke ved. Fordi jeg har ikke givet mig at kigge dybere i det. Så nu er det op til Farsø sygehus, og der skal vi være. Det er typisk meget rent lidt sent, men jeg skulle lige have Kirsten luftet, når jeg vidste, at hun skulle være længe inde i bur. Og det er også lidt synd for bare at efterlade hende der, så sige, ja, så kan du sgu se der de lille røffel og hygge dig med det. Det er også synd for hende, ikke? Så sidst I så mig, der var det mørkt. Det var... Ej, det var ikke koldt. Ikke mere koldt end det er lige nu. Men så... Farsø sygehus, så må vi se, hvor vi havner op henne. Det bliver spændende. Og jeg kunne forestille mig, at det højst sandsynligt også er noget med, at vi skal langt væk, tror jeg. Jeg tror ikke bare, det er sådan en lille nærliggende tur. Det tænker jeg ikke, det er. Og ellers så skulle det godt nok forbavse mig meget, hvis det er sådan, det er. For ikke at sige meget forbavse. Forbavse mig utrolig, ufattelig, ubeskrivelig meget. Solen er op. Vi skal have nogle briller på, så vi kan se, hvad vi gør, når vi kører den vej der. Se, I kigger næsten lige ind i solen. Hold ned, det ligger. Så lige øjenbasseren. Lige øjenbasseren der. Ja, lige øjenbasseren. Ja, lige øjenbasseren. Lige øjenbasseren. Ja, lige øjenbasseren. Okay, godt. Hej. Som jeg sagde til jer tidligere, så får man sådan nogen her, og så er det bare en lang tur. Og hvor lang er en lang tur? Jeg skal her fra Farsø af, og så skal jeg simpelthen til Hjørring. Op omkring Brønderslev. På den anden side af Brønderslev, faktisk. Så det er sådan en tur, jeg har fået nu. Jubi! Vi skal have ham ind, og det er en rullestol, så jeg må ind på afdelingen, så jeg kan finde ham. Så har jeg hjulpet en fyr op i hans lejlighed. Og nu skal jeg så åbenbart til Hjørring sygehus for at hente personen der. En mand på 86. Aner ikke, hvor han skal hen. Så det bliver spændende at se, hvad det er for noget. Og om jeg overhovedet kan finde det, fordi jeg er overhovedet ikke kendt på Hjørring sygehus. Så det skal nok blive godt. Og der står, man skal ind via en anden vej, end den, der står som adresse. Super duper! Så er der ingen tvivl om, det nok skal gå galt. En gang så havde jeg bare det her. Det bliver lige spændende nok, eller lige interessant nok, eller hvad man nu kalder det. Spørgsmålet er, om jeg kan finde det ned. Se, den mener jeg er inde i sådan et kvarter der. Så nu er det rigtig spændende, fordi hvis jeg kører rundt ind i en by, så lige så hopper den over på en anden gade, over på en anden gade, og over på en anden gade. Og det kan man bare godt få lange løg af. Holmegårdsvej. Var det ikke det, den hed? Du skulle ind via Holmegårdsvej. Nej, kør via Åholmsvej. Åholmsvej. Hvad
isen, og så det, der var derovre. Og det er bare hul med gåsvej. Du skal bare gå væk. Vi kommer vel nok derned på et eller andet tidspunkt. Jeg hader, når GPS'en bare ikke fungerer, som den skal. Og jeg skal køre ind af... Hvor er den hen? Den vej, de har bedt mig om at køre ind af, den sidder vi lige og kigger efter. Den kan vi ikke... Den er simpelthen derovre. Så når den vil have, jeg skal dreje, skal jeg bare fortsætte lige ud. Jeg skal ned til rundkørslen, og så op ad Åholmsvej. Det må jeg prøve at se, om vi kan finde ud af. Der ryger jeg i hvert fald lige herover, så siger vi centrerer igen. Ja tak. Og så kører bussen. Så må jeg se, hvornår jeg kommer hjem i dag. Det er altså lidt. Det kan også være, at den han går til Aalborg. Det ved man aldrig. Jeg har fået læsset kunden af, og han boede simpelthen i Terndrup. Så det var fra Jørring til Terndrup. Det er alligevel en slags kilometer, må jeg nok have lov til at stå der. Så lidt frem og tilbage, og nu mangler jeg så køreturen hjem, og den var cirka en halv time. Men jeg tænker, at jeg slår et sving forbi tankanlægget og får det overstået med det samme, fordi jeg har 5 streger tilbage, og jeg har brugt 5 streger, så det er bare træls. Og så lå der en ude på Hadsundvejen og kørte 65-60, lige under kanten af 70 km i timen. Åh, det fik jeg lange basser af. Du er sådan lige med mine dejler, de kravlede helt ned på gulvet. Hvorfor kører man så langsomt? En hale så langt, jeg ved ikke hvad, man. Flere kilometer. Der var 6 lastbiler, hvad jeg kunne se, når vi tog sådan nogle gode sving og sådan noget. Og de har jo også en køre-hviletid, de skal overholde og sådan noget. Der ligger sådan en tumling bare. Åh, man har lyst til at smage sådan en. Jamen, det er så godt nok. Og man bliver lidt frustreret over, hvordan folk de kører herude, ikke? Og motorvejen, der kan jeg ikke køre mere end 100, så det... Og jeg kan ikke rigtig overhale 2 biler på et kort stræk, med mindre hvis jeg havde min egen privatvogn. Jeg kan ikke nå op over 100, så det vil sige, at hvis jeg for eksempel skal bruge 123 km/t for at overhale 2 biler, fordi de bare ligger og snegler, men der er stor afstand imellem dem, så kan jeg ikke komme op på 123. Jeg kan kun komme op på 100, og så ligesom, der er grænsen, så må du bare håbe, du når det. Held og lykke, skibber! Man bliver lige lidt frustreret. Nu ligger der en her og kører 65 km i timen. Der er synderen. Det der, det siger den der, ikke også? Og det her, det siger tachografen. Det er bare ikke okay. Sådan er det gør man bare pisse sur, mand. Og nu gasser personen gudjømme også op, fordi vi er på vej ned ad en bakke. Du kan ikke glemme din nar. Øv, du lugter af fisk og tis. Du er værds tissekåren. Føj. Jamen, det er klamor. Det er klamor, det der. Som I måske kan se, så er jeg ikke helt alene herovre, så I kommer til at ligge der. Okay, prøv lige at se det her, ikke? 150 kroner for 2.000 liter. Det er vel godt. Nej, det er 150 liter for 2.000. det var surt. Det er mange penge, skal jeg med. For at få lidt brændstof. Når man så tænker på, at der er nogle lastbiler, de kan jo have... Er det 400-500 liter i sådan en tank der? Fy for søren. Jeg nåede bare med 47 liter. Det koster så også 600 kroner. Og jeg har lavet en fortjeneste. Eller jeg lavede 1.400 kroner i dag. Det er ikke mange penge. Det er ikke det her, man bliver fed af, det tror jeg ikke. Men det hjælper en del, når skoleturen de er der. Men nu har jeg også siddet stille ind til klokken 12, ikke? Kørt på et andet vognløb i morges. Altså normalt så plejer jeg ligge på omkring 3.000. 3.000 eller sådan et eller andet. Fordi jeg har skoleture, fastture og alt muligt andet. Og så kommer der en gang imellem lige en lille tur ind imellem. Men det er sjældent dem, der giver. Dem, der giver smør på brød. Det er fastture, det vil sige, det er skoleture, det er pensionister og den slags ture. De giver lige lidt ekstra, fordi dem har du givet en tilbud på af en eller anden art. Det andet her, der giver du sådan, det er så længe hjulene kører, det er faktisk der, du tjener. Så i den tid, hvor du er op for at hente kunden, der tjener ingenting. Den tid, hvor du servicerer kunden, der tjener ingenting. Da hjulene skal køre, så tjener du. Ja, det er lidt uhyggeligt, ikke? 1.400 kroner for en tur til Jørring. Hjemme fra mig til Farsø. Fra Farsø til Jørring. Fra Jørring, hvor han boede, til Jørring sygehus. Og så fra Jørring sygehus, og så til Terndrup. Og så fra Terndrup, så er jeg så over i Vebbestrup nu. Og kunne man nå en is? Kunne man nå en is, tror du? Der er altid vejr til en is, er ikke det? Der er lys i biksen. De keder sig helt vildt, den kan jeg se. Skal vi lige gå ind og spørge, om de sælger en is? Det synes jeg, vi skal. Jeg har lyst til en is. Du får sådan en lille bitte en for... 15 kroner med, og så er det med drys eller sådan noget.
Altså, jeg har fri. Min datter kommer ikke hjem lige forløbet. Jeg skal sådan set bare hjem og redigere, og så skal jeg finde på noget mad til mig selv. Og så skal Kirsten lige ud af buret også. Jeg går lige over og ser, om de vil sælge mig en is. Det kunne jeg da godt spise. Sådan lige pludselig. Hey, vinterperioden. De vil desværre ikke sælge is, og det er der en årsag til. Maskinerne kører, ikke? De kører først igen til påske. Til påske! Der er lang tid til. Men de smager så godt. Ja, det gør de altså. De smager så godt. Det er ikke alle, der har det ligesom mig med at sådan, synes, at man kan spise is på alle tider af året. Og her til vinter, så holder de jo bare længere, så smelter de jo ikke, ligesom de gør til sommer. Hvilket er mega træls at sidde der, så lige så begynder at løbe på den ene side, og så løber den på den anden side. Og der var en gang, hvor de havde flydende chokolade herinde. Da de fandt ud af, at det tog for lang tid, så holdt de op med at sælge det. Det var noget med, at det tog 3 sekunder mere per kunde. Og når du har 600 mennesker igennem, så er det så 600, så er det 1200, så er det 1800 sekunder. Hvad er 1800 sekunder? Divideret med 60. Altså, bare sige 600 kunder, ikke? Det tror jeg snilt kan løbe igennem derinde på en god sommerdag. Der er samtidig, der har stået en kø så lang hen forbi kirken og sådan noget. Fordi folk de bare har, og så har de ovenikøbet haft sådan noget slalom noget halløj ude foran, som så har ført hen forbi kirken. Så når du skulle have en is, så skal du have tålmodighed. Der er rift om skidt derovre, det kan jeg godt sige dig. Det er helt crazy. Jeg er på vej hjem, så må jeg se, om jeg kan finde noget at spise på vejen, eller... Jeg ved allerede, hvad jeg vil have. Men det smager godt. Og nu så jeg, hvordan min datters den blev her den anden dag, og hun vil bare have ost. Ekstra ost, det var det eneste, hun ville have. Fulgte jeg ingen kylling, ingen pølser, ikke noget som helst. Nej, bare ost. Ja. Nu så fik hun 200 gram ost. En over pizza. Og så da den kom ud, så var det sådan lidt, det ser faktisk godt ud. Den har jeg faktisk lige pludselig lyst til. Men nu ved jeg bare, når jeg står derhjemme, så er det ligesom om, så kan jeg ikke holde igen. Altså så putter vi lige, og så putter vi lige, og så kommer der lige, og så sker der lige, og så whoopty. Så jeg tror, jeg kører op i Spar, og så hen er sådan en bizarre. Det bliver nødt til. Det har jeg nemlig lyst til. Og min datter, hun kommer ikke hjem. Hun tager op til en veninde op i Jolland. Jeg kom til at købe noget mysli, hvilket vi så også mangler, så det er ikke så meget at komme til. Det er faktisk mere super godt, du gjorde det, Brian. Og der er lidt mere mysli. Åh, der er lidt mere mysli. Åh, der er... Sådan der, mysli. Sådan. Yes, det skal vi håbe en gang i aften, tænker jeg. Så lavede jeg lige sønderen over alle sønder. Men det smager bare godt, det siger jeg. I fatter det ikke, før jeg smager. Den der sprøde kant, der bliver rundt der. Det knæs der. Jamen, det er så godt der. Man bliver så glad der. I lå der. Yeah, der. Jeg har så lige en mælk tilbage. Det var da meget godt, jeg købte noget mere nyt mælk. Jeg ved ikke lige, hvad jeg vil sige der. Men det var i hvert fald ikke dansk. Spansk. Italiano. Bosnielski. Hoppadonski. Jeg kunne også tage min datters kylling og så fortære det. Fordi det ligger bare der og laver ingenting. Det kunne vi også gøre. Det gør vi. Jeg fik lige en tovlig idé. Vi nøjes med det kylling her. Og så nøjes vi med det ost her. Og så får den pizza her, og så ind i ovnen der. Det tror jeg faktisk slet ikke bliver så ringende da. Hvad laver du, Kissabelle? Jeg får tæsk med fjeren. Får tæsk med den her. Mikrofonen får den tæsk med. Godt! Vi skal lave noget mad. Jeg skal have noget andet tøj på også. Lige det der væk også. Ja, nej, køkken det rode. Det er ikke mit levested. Computeren er mit levested. Så kører skidtet dog. Så er maden røgnet i ovnen, den står herinde og venter på mig. Så vil jeg sætte mig ind og redigere. Den næste, det er nok højst sandsynligt mig, der bare siger forældre tak, når jeg får min mad. Eller også, nej, jeg gider ikke se en redigering. Nej, ikke se en redigering. Så det var det for i dag. Jeg vil faktisk lige så godt bare sige, I har set pizzaen. Tusind tak, fordi I kiggede ind. Mit navn er Brian, og hold den flyvende. Jeg ved ikke, om min datter, hun kommer hjem i dag, så det kan jeg ikke svært svare på.